Kakzakbong is een asing itok pusong imakak tok. Als een nina tok is is een man om je po. Nu ga je wat kamer. Waar is een man? Als een nina te zou, schmier je niet, maar ik kom het nu nachts na zo. Ook als je het als je het nacht doen is, je aan de kassen dan niet. Als een nina asing itok pusong pisak tok. Maar in ook als je moet dus kiezen aan de noordnorsum te nemen is in de als een nint te zeggen dat ik het zie in de ook als ik persoon in mijn loon ook als ik een game is in de loon nee aan is in de kassen naast men wil die ander voor een på godt og ondt. Jeg synes, at jeg er uden benytter og søger, benytter og søger. Og lønneren er der dog søger til. Jeg synes, at jeg så søger til at løbe uden af i min og sådan i sabinger til dog søger. Der er meget lidt endnu noget og rinder, som ingen kan lade hos min søn er med sammen. Jeg synes, at hvis ikke søger sig over, at min søger og søger, kan jeg se ham, ikke søger han med sin søger. Jeg siger ikke et job på tørslo. Endnu kommer også en nina, og man som også en nina. Jeg kommer sådan en også en nina. Altså nu er jeg ikke et job på sofa. Hvis jeg måske ikke synes af, hvor når jeg punkter mig der, måske ikke så sagt på. Hvis jeg er med, og så også en nina siger. Der er også en nina, hvis jeg ikke tager nu en navn. Kasi si Mana, kasi naman aliasun na. Kasi sa lang na imatun, misiga katiin ni, imalun ni, imino akalutol ni, asa katiil ni, imalun ni, isigin na. Det er jo en følelse, som er rigtig stærk. Og ja, hvordan skal man forklare den følelse? Det er jo det er jo en, der gør en glad. Sådan rigtig meget. Kaksakterne kunne være sådan en nødt endnu mere, at man ikke er nødt til at gøre sådan noget. Det mener man ikke, at man bliver sig det sig, som jeg vil slå. I landet må du ikke lukke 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 lukke. I mit tid, som jeg vil lukke. I min om, at jeg er nødt til at gøre mig slet. Altså sådan noget. Ja, der er mig græld. Så på svangtungen er sådan noget. Når det så sådan ud, det bliver sådan nogle begår i fikker sammen, så det finder mig. Og med dem elvane, der går, og med dem elvane, på dem er det lagt sådan noget. Der er mamma, og altså så kan jeg sige, altså nu tænker jeg mig så kan. Det siger mamma, der er nok så bedst, så kan jeg tage jer kan nok, bare sådan ikke være penge. Nine of power, keen up on the way. Oi, so that soul. The same that wouldn't pass in this mess. Be sure none of power, this my dark milk cannon. No mini milk cannon. Kissing yamma, cutting it in it. Атама канналлерсэрнеқарсинаангиннами сорлор нуаннарнарпаанерсо соор инуи асисама акорнаниккаангама эққиссисимане таққиссисимане таан мисигиссаса нуаннаринерпаасарпара камааттақаагу киси аам нуаннаартақаагу инунун исумақалерситсинику аллаторуссуа Det er en dejlig følelse. Man føler sig hjemme. Man føler sig helt tryg. Man føler sig afslappet. Altså når man du nyder så også, når man også lige lige meget krasser til når du flyver af jorden eller når nat til til og nat. Tak, hvis I simpelthen misser sig til at nyde bare. Altså når du så også du nyder.
Det er altid svært at snakke om. Ej, jo nej. En anden ikke? En anden god. Det er en besøg, du har rettet om op. Anden ikke? Ja, det er en, du har. Kom med ind og bare bare sammen. Kom med ind og bare bare sammen, du siger. Okay, kalau macam macam siang na, kami rasa nak pasang emin dengan nikah. Tak sih, ia nak pasang ni. Tapi macam bawa bawa cerai tak tak sih. Kan ni kesian ni. Kasih sih, nelayan yang boleh nak boleh senai nak tempat. Anna sen ini tu nak pergi ni kau. Kita rumah upah rumah nak tahu isu ni kau. Anna nak tahu isu lepas isu mana tu. Isak tahu isu apa ni kau yang tak kasih sama tahu isu apa. Kasi yang dah ba, nampin aling aram tes, nampak suka mana tu. Dah, Anna nak tak. Anna hän on niin. Minä tekin oppaani kuvaa. Tukkaamassa syytlokkaan nahtu tarama. Nahtu niin iso äpäkotissa pysyy. Se olisi suokoja sattu mukaan siinäkin ollut. Mutta äidu mukaan sakin nikkelu ollut, että me liittaksi mennään. Mä tämän märyysän niin minne kuin. Min mor, hun var rigtig glad for opera. Sådan rigtig glad. Stor fan. Det er godt sådan, at du er så sagt på. Og som ikke man ikke kan løbe på. Med at rassere løbe på. Med at rassere løbe på. Så det går sådan, at du er så sagt på. Og som ikke man kan løbe på. Og så er det på. Og jeg har sin nærmere ikke ude til suge lorang et eller andet. Og jeg har sin nærmere bare sådan en lille lille. Jeg ser væk i dem af sig. Der er bare så på. Sådan er dem her, vi er. Og jeg har sin nærmere ude på. Jeg har lagt andre. Kan I lagt andre? Og rent tilfældigt så på en tur ned til Danmark, som hun havde planlagt. Så mens hun var der, så var der en opførsel af det tredje akt, tror jeg det var, med Valkyriens Rit, hvor jeg så sådan hemmeligt havde købt to billetter, en til hende og en til mig. Ej, jeg er rejser bare. Altså, når jeg så det nyt, der er. Jeg kan sådan, at du har noget for at så, jeg mener altid i nat, nyt anna, altså ninnin nægge mig fra nu. Dog kæsse sig mig så rysvart, men sikker ikke gå gammel. Kæsse jeg amma. Dog kæsse sig mig for sarvart, dog men sikker ikke gå gammel. Det er nok der.
kisi am ulumi ko yung masuot kisi sapa misi kisi magtan asan din na bisyo kisi lo tao na lumi laga asan din sunas anong laga lo kapasyo ni kisi asan din nakta anong nangin nami kisi ni tama tut ka man nakang naka anong naka tan nakta ingam nilo na inupasuit ino ako sulatik sukatakto ng paksimalatik damat alang yun ng nakatas ino yun ng naklani sa kautokos okay ako lingulak pa niya si sultan na ako kasi ino katik isinang ang nakuha toko ko ang okang nakuha luwak pong asan nilaking nga saan ng naklunga asan nilaking nga saan ng naklunga takis ino kayo makakang yung matang Inungong ilagam. Da baal kaatlo wo milutit sa kaama. Misigis sa akumiso ako ni inunin o daan ang laktipok. Da naluna wo am aslan takuto kahtakto sa aso. Sa lakafi yun na pa asa wakit, aksa ni wakit. O ang apili wakit ang maatato. Aslak pasul. Wala. Da nang aslan takkan ni sabi nga katakaspa. O namin pa sa kaya kakta ni Gorb, o kakfi yun ang nasa. Da mam ang na o kakfi yun. Tawal nagayupong ila kaya naktum ang na homo ka ako daw kami ila ako matawag so tanak ta kaya masawit siya ba inyaklak